Der kommer han, verdensmesteren, på vej ind i sin kolonihave, som også er træningsbanen. Egentlig er han kun træner. Herinde er udøverne. Det er rolleduer, som roller i luft. Så den flok, det er den verdens bedste flok. Det er den, som har vundet verdensmesterskab i år. Ja, det kan man faktisk vinde verdensmesterskabet i. Der var 72 deltagere. De laver salta mortale, som siger dansker, eller de roller i baglands i luft. Kom nu, mine venner. Og det er jo en sport, man er nødt til at se for at forstå. Min flok er i luft, så først de skal samles og falde i ro, så bagefter de skal vise, hvad kan de. Og sådan ser det altså ud, når en Birmingham-duo kaster sig ud i det, der ligner et dødsfald. Her samme nummer i jordhøjde. Hemmeligheden bag succes er lige til. Du skal elske meget, elske duer. Så duer går forgænger til dig. Arbejder rigtig godt. Og Farid, han elsker sine duer. For før dem havde han traumer efter krigen i Bosnien, som han flygtede fra for 13 år siden. Men når jeg kigger i duer, eller på duer, så den dumme ting, det er væk fra mit hoved. Så jeg bliver tilfreds og glad. Nu har han vundet VM. Det betyder, at han næste år skal være dommer, og da fuglene skal flyve, hvor de er trænet, skal han ud og rejse. Og det bliver spændende for mig. De skal en gang i livet. Selvfølgelig. Det går verdens rundt helt gratis. Så det er nogen, så det betyder meget for mig. Farid bruger mellem 5 og 6 timer om dagen på sine duer. Det lyder som ondt i nakken. Så kigger jeg bare lidt i jord og strengen den. Så bagefter kigger jeg igen, så er ikke noget problem. Men folk, som kigger første gang mine duer, så de får problemer med nakken.